Goddag, velkommen til. I dag der skal vi klare alle achievements, som I kan se over, der er ingen achievements, og i dag der skal vi simpelthen også prøve at se, om vi kan have mulighed for at få et våben. Den email, der kommer her, der skal I skrive over jeres bror og jeres adgangskode til, og så bliver det her automatisk cracket. Det er hent, at jeg kan gøre det for jer, men jeg kan sådan set få nogle views og subscribers til min kanal, hvis jeg scorer ikke. Nogle problemer ligger i, at jeg vil ikke selv gøre det her. Jeg vil ikke vise jer det, fordi det kan jeg få band for. Men jeg vil gerne give subscriber, så jeg hjælper bare jer med det. Ja. Vi starter med nu her, at I kan se, at jeg ikke har nogen achievements eller noget. Så det jeg gør nu, det er at åbne vores program, og så vil jeg på crack det. Så nu ser vi det her. Og som vi er i gang med nu, så kan du se herovre, den er allerede i gang med at anlægge vores achievements. Vi har fået alle dem her i gold, og den anden nok også alle vores achievements. Og du kan vælge at få nogle korts for det her, som jeg har brugt vores program til. Og ja, altså alle de her ting her kunne vi sådan normalt aldrig have unlocket. Jeg kan ikke med den her. Se den noget rundt. Det var så ikke med. Men der kan man lave det også med. Der kan jeg så se, at jeg har lige siden på datoen og hele det her unlocker her var sekunder her. Og det kan ikke lade sig gøre at gøre en skide single player maps. Ja. Det der sådan set sker, det er at den her client der, den går også være global elite. Dog kan ikke blive vækbandet. Det her det har der ingen mulighed for at blive vækbandet for overhovedet, eller for de her items her. Men man kan ikke få ret mange items, og det er faktisk lidt random, hvad man får, men de kan være okay gode nogle gange. Jeg har faktisk fået en, jeg var inde på en smurf, og der fik jeg faktisk en huntsman knife. Men det er forskelligt, hvad man får. Det er sådan set, vi gør nu. Det er nu ved at prøve at se, om vi har mulighed for nogle items. Jeg taster en kode ind, så går der 10 minutter, og så går vi ind. Så det der sådan set bare kommer til at ske, det er, at nu lukker vi programmet ned. Fordi du må ikke åbne disse experiments, men det forklarer jeg, når jeg skriver til dig, når du har skrevet til min e-mail. Men nu vil jeg prøve at se, om jeg kan få de her items sat ud. Det gør vi. Og som I kan se her meget lille og utydeligt, så har vi fået en item, og den klikker jeg set bare på. Og så popper det der frem. Jeg valgte en IK Blue Laminating Star Trek. Så ja, og så valgte jeg også, at vi fik sådan et eller andet mærkeligt operation ting, som I kan se helt oppe i venstre hjørne. Valgte jeg også til. Det var sådan set, hvad jeg valgte at få til profilen, så jeg håber, I vil join, og det var måske noget nede i comments, og send det til mig. Tusind tak, hvis I med. Husk at subscribe. Hej.